Kok TV præsenteres i samarbejde med Kokken og Jomfruen. Ja, det var i hvert fald en resultatmæssigt glimrende kamp, og forsvarsmæssigt var det også fint, Ole stod godt og så videre, men rent taktisk så er der i hvert fald defensivt ikke super meget at lære af det, fordi det bliver et helt andet BSV-hold, der kommer på banen på lørdag, eller på onsdag bliver det med et større tryk på Markusen selvfølgelig, og det giver automatisk lidt mere plads til skube, og intensiteten, trykket i Silkeborg bliver også større, så det bliver en helt anden kamp. Omvendt synes vi, der er nogle offensive ting, som vi måske godt kan lære lidt af. Vi fik en lille skade på Niklas, som vi må se tiden an på. Det var heldigvis ikke den store omgang, men det er klart, at smerteniveauet er jo på kapløb med tiden. Der er kort tid til onsdag, så vi må se. Men han er tvivlsom. Grumborg er stadigvæk ikke på toppen på jord heller ikke, men det er vi faktisk ikke så bekymret over. Vi har rigtig mange dygtige spillere, og så jo også i lørdags, at der er nogle nye, der er klar til at trække karakter, hvis vi mangler nogen. Så vi spiller med dem, vi har, og tror rigtig meget på vores egen evne. Det er en rigtig vigtig kamp, men vi synes jo, at vi har skabt os selv en position i grundspillet, som gør, at alle grundspilskampene er lige så vigtige, fordi vi rigtig gerne vil gøre det godt der også. Men det er mere, det er jo en knald- og faldkamp, så på den måde er det jo mere på spidsen, men vi laver faktisk ikke om i vores prioriteringer i forhold til, hvor meget vi går ind på kampen. Det gør vi hver gang lige i øjeblikket, men vi vil selvfølgelig rigtig gerne vinde.